Nu skal vi i gang med at sætte nogle af de her grundformer ind på vores millimeterpapir, ind på vores workplane. Vi starter med boksen, klikker en gang med musen, og så kan vi ellers trække den ind. Jeg kan rigtig godt lide, at den sådan rammer ret meget direkte inden for de her firkanter. Det er nemlig sådan, at alle de firkanter, vi starter med, eller pyramider, eller tag, de er alle sammen 20 gange 20 gange 20. Derfor er det ret nemt at ramme her.